bliver stemt ud. Mit spøgelse ligner en gokkeklud. Among Us. Jeg har ingen arme. Hjælpeløs, hvor jeg stukket kniven i min tarm. Among Us. Min far slår mig. Okay, så I laver bare jeres Fortnite-sang igen. Et klassisk trick. For jeg er en crewmate, imposter spade. Når min task er done, er det alt for late. Ja, jeg er en crewmate, fresh fade. Jeg er lige så sigma som en putat. Jeg er en crewmate. Jeg rydder op. Min knin har en blodprop. Det staves crewmate.